Hvad har vi gjort jer? Hvad har vi gjort jer? Planter, dyr, fugle og fisk. Alt liv på jord. Vi spørger jer, hvad er det, I gør her? Hvad har vi gjort jer? Hvorfor er I så vrede? Nok har vi ravnens røde næb og ulvens gule øje og ormebider vepsestik og ørnens krumme klo. Vi dræber også, men for at leve. Hvorfor dræber I? I har jo alt. Vi vækker også rædselsskrig, dog med en dunkel mening i. I brændingen tumler liv og død og liv. For alt skal leve, men også dø. Selv solen, der stiger og falder som blomst og frø. Hvad har vi gjort jer? Hvad er det, I gør os, imod hinanden? Slås! Slås! Det er den samme verden. Det er også vores. Kloge er I, men fra forstanden. Så kloge. Hvorfor er I så vrede? Mennesker, alt hvad der flyver og svæver og svømmer og løber, alt hvad der står, planter som svejer, insekter som svirrer, amøber der sitrer, tilgiver jer, når I forvandles og står med bøjede hoveder, og vi ser, at mennesker kan græde af glæde. Hør hvalravnens skrig. Slut, forbi. Den er forbi. Den forbandede krig.